Når du har oprettet din lokation og dine områder, i det her tilfælde har jeg kun oprettet et område på lokationen, så kan du også tilføje en floorplan. Og floorplanen den bliver brugt til for eksempel, hvis du har en hel etage, hvor du gerne vil indsætte de enkelte områder på, for at give brugeren et bedre overblik, når de laver en reservation. Det første du skal gøre, det er at trykke på Add New Floorplan. Skriv navnet på floorplanen. Hvad er det for en lokation den hører til? Den hører til København. Og så skal du uploade dit kort. Herefter skal du markere de områder, som du har oprettet ind på kortet. Vi oprettede i en anden video et område herhen. Så der trykker vi på det her område, og hvis jeg havde haft flere områder, så kunne jeg vælge det. Nu har jeg kun et område bundet til den her lokation, der hedder København, så jeg har ikke så meget at vælge imellem. Og når du er færdig, så er det bare at trykke Save. Når brugeren så vil oprette en reservation, så trykker de bare på Make New Reservation. Vælger den lokation, de vil lave reservationen i. Og her kan de så enten trykke på det område, du har oprettet, eller også så kan de trykke på floorplanen og se alle de områder, du har tastet ind. I dette her tilfælde har vi kun et område. Tryk på området, og så kan de vælge den plads på området, som de ønsker at booke. Når brugeren så vil lave en reservation, så trykker han på My Reservation. Make New Reservation, vælger den lokation, hvor de vil lave en booking. Og her kan de enten vælge fra det område eller de områder, du har på lokationen, eller også trykke på kortet her